Jamen som I kan se, så har Bang for gruppen lært at tilpasse sig omgivelserne og finde føde, hvor andre de giver op. Så det er med til at holde teamspritten op, at vi får mad og drik. Okay, så kom fremad, Kjapper. Kom fremad nu. Så kom mig ind for. Ja, fint, kom. Ja, det er godt tænkt. Umar, den anden side, vi skal ned vej. Godt tænkt, Umar. Stadig Umar, kom nu. I skal lige huske at dreje. Kom nu, Høde. Fanden er der også, de har sat sig. Jeg er klar til at tage imod. Rolig. Det gjorde mig sgu. Videre, kom nu, Hede! Høde, det skal gå meget hurtigere. Så er vi kraftedeme med cykel rundt her over det hele, og er meget gutterne, vi ved ikke, hvor fanden vi skal hen, så kraftedeme så spørger vi hjem, men så fandt vi sgu sten.